Velkommen til andet afsnit, hvor vi ser her, hvor vi flipper biler. Og ja, hvis I har set sidste afsnit, så kan I lige op tilbage. Men vi skal skifte en Polo, som skal skifte gearkasse, og det er en det, vi skal til nu. Så jeg tænker bare, vi hopper ind for. Okay, så før vi kan få gearkassen sat på, så skal vi altså lige have fjernet nogle ting her. Så det gælder batteriet og ja, luftfilterkassen. Alt det, der ligesom sidder i vejen, for at vi kan komme ned til gearkassen, det skal vi have skilt ad. Og så når vi kommer ned til gearkassen, så skal vi også bare have skilt alt det, der ligesom sidder på den. Nu har vi fjernet alle tingene, og vi har løsnet hele gearkassen heroppe fra. Så nu skal vi egentlig bare have den helt op, og skal gøre præcis samme bare under. Så skal vi også fjerne starteren, så den ikke sidder fast på. Og den skal vi så have installeret på den nye gearkasse, når vi så har fået den på. Ja. Men vi tager lige og sætter motorbrugen på, og så får vi løsnet ophængene her. Tak shit. Ja. Lige nu der er de altså i gang med at få kadangangstøden af. Og hvis vi tager og kigger over på den anden side, der har vi altså først har vi lige fået pillet vores bærearm nogenlunde løs, og så vores styrekugle af. Den gik så lige til, så det skal vi også lige have ny af. Og så den gik ligesom i stykker her, så det er ikke så fedt. Men vi har fået skilt alt fra gearkassen ovenfra, og vi har fået sat vores holder ligesom til at styre motoren og gearkassen. Og så har vi fået skilt det meste af nedenunder, og så skal vi bare have gedangaksler af. Så fik vi altså første trækaksler af, som I kan se lige her. Så vi har fået en gammel gearkasse af, som står her, og fået en ny på, og så i morgen, så skal vi lige have den smeltet helt til og fyldt op på ny gearkasseolie, og så lige få fikset de sidste ting hernede ved hjulene. Og så er vi egentlig færdige med det for denne gang. Og så skal vi selvfølgelig have batteriet og luftfilterkassen og luftfilter tilbage på. Men ellers så er vi lige ved at være færdige. Så er det altså dagen efter, og vi fik altså skiftet gearkasse i går, som I kan se henne på bordet der, med den gamle gearkasse. Og så har vi altså modtaget vores nye styrekugle. Altså vi kommer til at ødelægge den gamle, så vi har købt en ny. Og så det skal selvfølgelig spores. Men til at starte med, så tager vi bare lige en skydelærer, hvor vi lige går på den anden side og måler fra kontrolmøtrikkens inderside og så til gevindet, og så gør det samme, altså den samme længde herover, så vi har samme længde på hver sin side af bilen. Og så har vi også fået skiftet de nye centermøtrikker her, fordi de skulle skiftes efter de gamle. Ja. Så det får vi bare lige gjort nu. Nå, jamen, så blev vi altså færdige, og i dag fik vi skiftet vores styrekugle, blev defekt. Men det skal lige spore os lidt, inden vi kan rigtig køre for ret og stå ret skævt lige nu. Derudover så fik vi også, vi fik faktisk fjernet sløret næsten helt over for det her hjul her, da vi skulle spænde de nye centermøtrikker op. Så det spiller også med gearkassen nu, vi er lige ved ude testkøre. Og så kigger vi også på nogle eldiagrammer for ligesom at finde ud af, hvad der var galt med vores fartpilot og vores sædevarme i vores førerside. Og det viste sig, at de havde samme sikring, men da vi skiftede sikring, så var det altså ikke det, der var problemet. Så ja, det var ikke sprunget, så det gav ikke rigtig nogen mening heller. Så det vi har for os lige nu, det er, at vi skal have klargjort bilen lidt bedre, og så skal vi altså have fejlsøgt lidt på noget komfortudstyr. Okay, så som man kan se her, så har vi simpelthen fået bilen på sporingslift, så måske kan I gætte, hvad vi skal til at gøre. Vi skal nemlig have sporet hjulene, så den kører perfekt, præcis som den skal. Og det er nemlig det, vi vil gå i gang med nu. Okay. Nå, men nu fik vi altså maskinen til at virke sådan nogenlunde, hvis vi kigger her. Det ser selvfølgelig ikke sådan her ud i virkeligheden, men vi har fået nogle togværdier på begge sider, som står lidt forkert. Der står altså negativ tog, det vil sige, at hjulene peger udad, som den faktisk godt viser. Og vi skal til at spidse noget mere, altså positiv tog. Så det tænker jeg, at vi gjort nu, så vi hæver lige bilen lidt op for sporliften. Og så indstiller vi egentlig på styrkuglen. Okay, så det vi skal have gjort, det er egentlig bare, at vi skal have løsnet kontrolmøtrikken, som sidder her. Og det vil så kunne lære os dreje den her
som er det, der ligesom vil skubbe hjulet enten ind eller ud, som er det, vi skal have rettet på. Okay, hvad siger vi? Hvad siger vi til det? Det er noget lort. Eller, det er ikke lige så lort til gearkassen, vel? Men vi kan altså ikke få kontomøtringen løsnet for sporstangen, så derfor skal vi lige fundet en induktionsvarmer frem, som skal gøre det nemmere at få den af, fordi den ligesom varmer tingene op. Så det prøver vi altså nu. Ikke? Så har vi simpelthen færdiggjort den her. Så vi bare komme tilbage til, når vi simpelthen også bare har lavet den her. Jeg sidder op i bilen nu, og Olja han er dernede og laver det hele. Så ja, jeg håber, at jeg kan finde alt dernede. Så vi se. Nu er vi altså lige ude at testkøre bilen, som vi lige har sporet. Og det er ikke super. Altså også selvom det så på skærmen, at vi kunne se, hvad vores sporing det ligesom var, så rettet det er meget skævt, så det skal vi lige kigge på. Og det tænker jeg bare, at det bliver i morgen allerede. Så lige nu så kører vi lige ud, og den rettet det står meget til venstre. Og hvis vi nu prøver at sætte rettet helt lige, så trækker den rigtig meget til. Oh my days, der var i fælden. Ja, nej, men det får vi lige gjort i morgen. Og så siden det ikke virkede i går, så blev vi nødt til at gøre det hele igen. Så det er det, vi gør nu. Ja, what can I say? Så nu har vi endelig fået sporet bilen, og i forhold til i går, så gik det meget hurtigere. Jeg tror kun vi brugte cirka lidt over en halv time i forhold til de 5 timer vi brugte i går, så det er en del bedre. Så nu skal vi egentlig bare have fejltykten, finde ud af hvad der er galt med fartpiloten, og så lige vores varme i sædet. Så nu er det sidste vi mangler egentlig bare for den her video, det er at tage til Odoms autoophug og påbegynde mission find de sidste dele, som vi mangler til den her bil. Okay, så er vi endelig ved Odom autoophug, og her vil vi simpelthen påbegynde vores find alle dele, som vi mangler til Poloen mission. Det vi skal bruge, det er altså hvis vi bruger et dørhængsel, så skal vi bruge vores luftfilter kasse slange, som knækkede da vi havde den af, og så skal vi bruge et par gulvmåtter. Så det tænker jeg egentlig, vi bare går ud og finder på pladsen. Så har vi altså fundet en polo her, som præcis ligesom vores, som har været lidt hot, som man kan se. Men den har så et dørhængsel, der fungerer super fint, så det tænker jeg altså bare, vi tager med. Så skal vi stadig bare lige finde vores gulvmåtter og vores luftfilterkasse slange. Så nu har vi fundet number 1 af vores ting. Så det er dørhængsel, som vi skal bruge til vores venstre forder. Så vi kunne ikke finde et luftdrør på poloerne, men vi ved, de her Skoda har næsten de helt samme dele i bilen, så vi kommer over og fandt en. Til gengæld er vi ikke helt sikre på, om det er rigtigt. Så fik vi altså købt den her dørhængsel her. Luftfilterslangen, kassen der, den passer altså ikke på grund af Mads. Vi havde faktisk den rigtige, men da vi så var hernede for at tjekke, så gad han ikke give mig nøglerne. Det er lige meget, men nu skal vi i hvert fald ud i morgen, så det er mega fedt. Men lige nu så er vi i hvert fald bare lige i gang med at skifte det gamle ud med den nye. Så er vi altså kommet ud til huggeren igen, anden dagen. Og nu skal vi altså op og se, om vi kan finde den anden luftfilterslange-kasse, eller luftfilterslange der, som vi faktisk havde fundet, men som vi smed igen. Og så når vi har fundet den, så skal vi lige tilbage og så se, om vi kan sælge gearkassen. For det kunne jo være, at de var interesseret i at købe den defekte. Ja, det gik ikke helt som det nok, fordi vi endte faktisk ikke med at finde nogen luftfilterkasse slange. Og gearkassen endte faktisk bare med at smide ud. Så nu sidder vi her, og vi vil egentlig lige gå igennem alle de penge, vi har brugt indtil videre i løbet af den her bil. Så vi startede med at købe bilen til 24.000. Efter det, så skulle vi lige betale en omregistreringsafgift, ca. 340 kroner. Så det første vi gjorde på bilen, da vi fik den, det var at vi lavede service på den, hvor vi købte nyt filter, oliefilter. Så købte vi olie til den, og simpelthen en ny bærekugle. Det havde den også brug for. Det blev omkring 730 kroner. Så fik vi renset tromlerne, hvor vi brugte 78 kroner på rustbeskyttende maling. Så købte vi så vores nye gearkasse, som var 1500. Og så den købte vi så også en styrekugle. Så købte vi også centermøtrikker til det, og en ny gearkasse olie. Så med alle de ting cirka regnet sammen, så har vi altså indtil videre brugt 27.779 kroner. Jeg ved ikke, hvor meget vi lige har tænkt os at sælge bilen for endnu. Men lad os sige, at vi sælger den omkring 36.000. Så har vi altså ikke lyst til at komme cirka over 29.000. Bare så vi ligesom kan holde den her profit oppe, og vi kan få flere penge til næste bil. Okay, så nu skifter vi lige hurtigt dørstopperen i bilen. Og så vender vi tilbage, når vi lige er kommet lidt længere. Så det første vi skulle for at ligesom komme ind til selve dørstopperen var at pille dørparkeringen af. Og det var egentlig bare med en enkelt skruer, der sad rundt omkring døren. Jeg mener, der var 4 i alt.
Og ja. Efter vi fået dørpanelet løsnet, kunne vi komme ind til højtaleren og skrue den af. Og så var der egentlig fri adgang til at hive dørstopperen ud og skifte den, og så spillede det egentlig bare max. Efter det havde vi lidt tid til at fejlsøge på vores komfortudstyr, og der blev vi ikke sådan, vi blev en lille smule klogere på, hvor det egentlig var galt, fordi at vi undersøgte nogle andre sikringer omkring, de fik strøm, og det gjorde de også, så det begrænsede sig lidt, hvad der egentlig kan fejle. Så det er egentlig bare med at arbejde videre derfra. Det var det, vi havde for det her afsnit her, så jeg vil bare sige tusind tak for at se med. Jeg håber, I vil like, subscribe og lige skrive, hvis I synes, det er noget, vi kan gøre bedre, eller noget, vi gør godt, som vi skal lægge mere vægt på. Og ellers så skal vi egentlig bare have gjort bilen lækker og klar til salg, og lige fejlsøge lidt på noget el. Og så skal vi lige have lavet noget af det sidste med noget luftfilterkast, slange og støddæmper.